startning. Ja. Ja, vi skulle smage på. Der er den stærkeste slippen her. Og hvad er det stærkeste chokolade? Og jeg tænker, vi så sten, saks, papir. Ja, fordi, ja, altså som sagt, så er han lidt bedre til freestyle. Ja. Sten, saks, papir, nu! For everyone. Nej. Jeg skal lige give den til dig, hvis du vil. Ja. Nej. Vil du prøve den? Nej. Nej. Nå, okay. Godt, vi har fået taget en glas her og Ja. noget mælk. Jeg synes, det ville være sjovt, ikke? Hvis de første 10 sekunder, så må man ikke tage mælk. Og så skulle man bare tykke. Skal vi tage chokoladen først? Ja, skal vi ikke det? Jo. Ja, du åbner. Ja. Fint nok. Se her. Ja. Så der er faktisk Karls Mesterøl. Der er en chokoladebar her. Og så er der faktisk også et klistermærke. Eller tatovering. Det er klistermærke. Ja. Der har fået klistermærket i panden. Ja, en lille ting. Ja. Man har bare nødt til at spise den her, mand. Den ser low-key lækker ud. Den ser low-key lækker ud. Det er bare mælkechokolade. Ja, som sagt, så ser den sgu lidt lækker ud. Nå, hvad gør vi? Tager vi et stykke hver? Det tænker jeg. Okay. Okay. Skal vi bare smage? Okay. Tager vi en bid, eller tager vi bare den? Ej, det ved jeg ikke. Hvad synes du? En bid. Okay, bare en bid. 3, 2, 1. Det smager godt, men det er stærkt. Jeg slugte lidt. Jeg begynder at græde. Jeg prøver ikke at tage mælk. Det er bare lidt svært. Ej. Jo. 7 minutter senere, du. Ja, det var jo stærkt. Ja. Og så er det jo tid til, at jeg skal smage den her. Og der står, om jeg kan tage den i 5 minutter. Nej, det kan du ikke, tror jeg. Det ved jeg ikke. Men jeg har en skål. Var det ikke noget med, den var sådan 9 millioner eller andet? Jo, der står, den der chokolade, den var 2,2 millioner Scovilles eller noget. Og den her er 9 millioner Scovilles. Den der ikke, den gik lige i halsen. Ja. Ja. Og hvis I vil se os lide, så skal I også se den der med nødderne. Den. Hot not. Så der er egentlig kun en slikkepind med godt nok lang pind. Det er sådan her, den ser ud. Det skulle forestille en satans tog. Så ja. Og den skal jeg smage på. Jeg skal se, om jeg kan gøre det 5 minutter. Det kan, du har lige rørt og svæve på min finger, mand. Ja, det gik lidt. Kan vi sætte noget for 10? Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Skal jeg sætte 9? Jamen altså. I munden. Ej, jeg skal ikke sige noget, Godt, vi klipper lige, når der er gået noget tid. Godt, der er næsten gået 1 minut. Ja. Vi skal lige se her. Og nu her. Jamen, der er gået 2 minutter. Nu mangler bare 3 minutter. Er det stærkt? Og vi begynder. Han kunne ikke mere. Du gjorde det, lad mig lige se. Okay, vi har taget 2, 3. Okay, du gjorde det i 2 minutter. Nu, han har haft den i 2 minutter. Til dem, der har gjort det i 5 minutter. Det er... Hvad vil du sige til dem, der har gjort det i 5 minutter? Min hals går op. Ja, men det kan vi også. Som I kan se her. Han nåede lige akkurat 3 minutter. Så ja, det var for den video. Og har Karl noget, han lige vil sige? Ja. Subscribe og like. Jeg
gør det for jeres skyld. Ja. Hej. Okay, det er sindssygt. Kan jeg lige se, hvor man... Ja, det er bare sådan 20 minutter efter, mand. Hvorfor